Altså, jeg satser der på, at vi kan forvente noget andet sidst. Sidst redde vi en rigtig off day, så vi har forberedt os stort set på samme måde mod København. Nu ved vi, hvad de kommer med. Vi skal have stoppet lidt på deres kontra, det er det, de har. Så ja, vi skal bare gå ind og så spille det, vi kan, fordi det har set rigtig godt ud de sidste par kampe. Så. Ja, netop de sidste to kampe mod København, og især den sidste og den i sidste sæson, vi sluttede af med. Det var ikke nogen kønne kampe. Har vi det, der skal til for at vinde den stime? Det tænker jeg helt bestemt, vi har. Altså, det kan godt være, at de ikke bliver alle sammen lige så prydende håndboldkamp som den mod Viborg. Men vi er deroppe af, og vi kæmper rigtig godt, og så kommer tingene lige så langsomt, det kan vi se. Så jeg satte sig helt klart på, at det bliver en helt anden kamp, og jeg tænker også, hvis vi er heldige, så slår vi også københavnerne og kommer i Final Four. Vi har København i morgen. Ja. Kvartfinale. Vi har muligheden for at spille os i Final Four. Hvordan ser du på kampen? Jeg tror, det bliver en rigtig intens kamp. Vi har noget at revancere fra sidste gang, hvor det måske ikke lige var den bedste kamp for os. Men jeg tror virkelig, vi kommer med fuld power og vil bare gøre det så godt, vi kan. Og så ser vi selvfølgelig en chance for, at vi også skal slå dem. Nu havde vi en rigtig god kamp mod Viborg sidste gang, der gav 2 point. Kan vi tage den kamp med videre herind til København-kampen? Ja, vi kan selvfølgelig tage en masse positive takter med fra Viborg-kampen. Det var en rigtig god kamp på vores side. Vi stod rigtig godt defensivt og løb en masse kontra, så det synes jeg helt klart, vi skal tage med, når København også løber rigtig meget kontra. Så vi skal bare give dem deres egen medicin, synes jeg. Selvfølgelig har vi en chance. Alle kampe er en ny kamp og en ny mulighed for at få en sejr med hjem. Og altså, hvis man skal være sådan helt, se helt nøgteren på det, så kan vi nærmest ikke gøre det dårligere, end vi gjorde sidste gang. Så jeg forventer i hvert fald fremgang fra vores sidste indbyrdes opgør. Ja, nu, der var mange ting i sidste kamp, men hvad er det, vi skal have forbedret, hvis vi skal have en chance? Om jeg vil sige, hvis vi starter med at bare score på 50% af de 18-100% chancer, vi brændte, så er vi i hvert fald et godt stykke af vejen. Så kan det også være, at de får lidt færre kontra imod os, og så begynder det at ligne en kamp. Det gav noget helt specielt at vinde i Viborg Stadionhal. Det ved alle, der har prøvet det. Det giver specielt også noget, når det er sådan, vi er et hold, som er på vej i en opbyggende fase og lærer hinanden at kende. Så den sejr, den har givet os rigtig meget med i bagagen, og det håber jeg, at vi kan se i morgen.